Velkommen tilbage til Vi prøver at lave mad. Ja, velkommen tilbage. Ja. Har lov til at kød? Ja. Gør det? Yes. Og Hvad skal det? jamen, vi havde ikke rigtig nogen idé om, hvad vi skulle lave i dag. Så vi har tænkt os at putte kyllingen ned i vores sauce gryde ting. Ja. Og så putte noget i. Ja, hvad skal vi putte i? Vi skal lige finde det, vi gerne vil putte i. Ja. Og jeg tror, det vi putter i er hakkede tomater. Hakkede tomater. Hakkede tomater, ja. Okay. Vi har simpelthen tænkt os at putte lidt hakkede tomater ned i kyllingen. Okay. Og når så vi har puttet de hakkede tomater ned i kyllingen, Ja. og det så har sovset, Ja. ikke nok, Ja. så håber vi, at pastaen eller risen, eller hvad vi nu vil lave, det er færdigt, og så kunne vi eventuelt også lave noget på den her. Ja. Når den er blevet vasket. Ja. Fordi den er sådan ret beskidt. Ja. Så altså... Jeg tænker noget ved løg. Ja. Så altså, det vil sige... Kylling. Hakkede tomater. Hakkede tomater. Og pasta. Jeg tror, vi laver pasta, fordi det har vi meget af. Det har vi meget. Ja. Det er rigtigt. Vi har meget pasta. Det er meget pasta. Og tænker vi så også løg? Ja, lad os bare lave løg. Vi laver løg. Vi laver løg. Jamen, så vender vi jo bare tilbage, så vi kan se, hvordan det skrider frem. Hakkede tomater! Hakkede tomater! Halløj! Hej! Velkommen tilbage til Vi prøver at lave mad. Ja, det er mig, der står for det i dag. Ja, det er det nemlig. Det bliver spændende. Ja. Hvor langt er vi nået, Mathias? Hvor langt er vi nået? Vi er nået så langt, at vi har vasket en lille smule op. Så hvad med at smage på det? Ja, så det vi gør, det er at smage på det. Og siden det er kylling, og man kan få alle mulige aids og sådan noget, eller ikke aids, men nogle andre ting, så er det nu med livet som indsats, at Chris nu smager på det her. Hvad? Ja. Du skal smage på det. Nu? Ja, du skal spise det nu. Kan vi ikke vente? Spis det. Skal jeg spise det nu? Ja, spis den her. Spis. AIDS. Den er færdig. Den er færdig. Okay, fint. Den er færdig. Og nu hvor... ja. Ja. Og her i der har vi vores pasta, som også det kører. Det vi gør nu, det er, nu har vi jo, som du kan se, puttet tomat. Hakkede tomater! Så det vi gør nu, det er at putte hakkede tomater! Hakkede tomater! Hakkede tomater i! Så vi bruger to. Hakkede tomater. Vi bruger to hakkede tomater. To hakkede tomater. Ja, hvis du lige kigger på. Okay, det der også sker nu, det er, at vi skal have noget mere i vores hakkede tomat. Hakkede tomater! Og det vi putter i, det er en ule. Hvad? Det er ulegylp. Ulegylp. Ja, det stivede ulegylp. Nej, det er simpelthen oregano. Oregano. Så ulegylp. Oregano. Oregano. Ja. Så vi putter noget dejlig ulegylp i. Så putter vi i her. Wow! Sådan der. Hej. Hej. Igen, vi har snakket om, at vi gerne vil vise jer, hvordan man hurtigt og effektivt skærer et løg. Så nu vil vi vise jer, hvordan vi skærer et løg. Først så skærer du lige den over, sådan der, så den ligger i to både her. Og så starter du ellers bare med den ene, og så kører du ellers bare. Sådan skærer man løg. Meget hurtigt og effektivt. Ja, så er vi færdige. Ja. Ja, det hele er på min tallerken her. Pastaen, sovsen, løgene, og der er lidt brød her. Så. De der stjerner, vi skal give. Ja, først så selve processen. Det har været fint. Vi har hjulpet hinanden også med at gøre rent, eller tage opvasken. Så ja, det er lige til en sekser, så det er fint.
Ja, men det er godt. Ja, det synes jeg, det er. Det er gået smooth. Det er gået smooth. Også selvom du var ved at skære din negle af. Ja, det var lidt farligt. Så nu vil jeg så prøve at smage på det. Jamen, jeg synes, det smager godt. Det er ikke en 6'er, fordi ja, altså det er ikke noget enestående. Men jeg synes, at det er nemt at lave, og det smager faktisk udmærket. Så jeg synes, det skal have en... jeg synes, det skal have 3. En 3'er? Ja. Selvom det ikke lyder så godt, men det synes jeg, det er. Altså, ja. Synes 3? Ja. Men hvorfor er det en 3'er og ikke en 4? Jamen, det er en 3'er, fordi jeg synes måske lige, det er tørt nok, det de har lavet. Ja. Så der ryger den ud. Men hvis man ikke laver det tørt, så er det en 4. Okay. Men det smager godt. Cool. Jamen, sådan er det i dag. Sådan er det i dag. Ja. Sådan er det. Og så er der ikke andet end at vente til næste gang. Sådan er det jo. Til vi prøver at lave mad. Ja. Så det skal nok blive spændende. Så vi ses.